til. Så er det juleaften. Og hej og velkommen til vores julekalender. Som I alle sammen, nogen sammen hver alle sammen ved. Som har fulgt med hele dagen, eller hele ugen, hele måneden. Så hedder jeg Martin. Og sammen med Jonas, Jakob og alle de andre, så er vi alle sammen guidet jer igennem julen til en god oplevelse. Og håber, I får nogle magiske oplevelser. Og på magiske. Og I skal til at stege an. Og nej, hvor er det hyggeligt. Det lugter allerede an. Det dufter. Det dufter an. Det dufter. Vi er i hvert fald herfra, lille, hvor vi sidder nede på Carlton, hvor jeg håber, I har set os. Og fra alle os til alle jer. Glædelig jul!